Hej alle sammen og velkommen til den her video. Bare på vej hjem fra skole, og klokken den er 3:20, og den starter klokken. Så vi skal være derhen 4:05 for at sætte op, og jeg ved ikke helt noget, hvad jeg skal rydde derhen, men jeg regner nok med Stardust, og så håber jeg, at vi kan lave noget i det mindste barndom, ikke? Fordi i dag er det nemlig den sidste gang til ridning på rideskolen inden sommerferien, og det betyder som regel, at vi skal lave et eller andet sjovt, f.eks. uden sadel, eller lave noget dumme, eller springe, eller et eller andet. Så derfor så tænker jeg lige, at jeg vil lave en lille video og vlog og en ting med det. Stardust. Jeg skal lige se, om hun har smidt det. Hallo. Så vi har lige fået en grim, og jeg trækker over til Stardust, for Stardust havde nogle grim på. Så det skal kun ikke lige gøre. Hvis jeg havde gjort det på Lukas, det var ikke godt. Der var hendes mave. Nå ja, hun har det lidt anderledes. Jeg lige på dit ansigt. Det ser ud som om, jeg har haft bum. Ja, okay, det kan jeg godt se. Okay, du skal lære hende, at hun ikke skal gøre det, ikke bare løbe væk. Nej. Det var røgt. Det var det. Det er smukt. Meget smukt. Men ikke så smukt alligevel. Hej,
I hilse tilbage. Så er du ikke spændt. Og vi gjorde det begge veje fra, og det var...